Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi ikke spille Fortnite, vi skal snakke Fortnite. Og det skal vi simpelthen, fordi der har været så mange af de her loggerbottles her på det sidste. Lige nu der er der hende der, Loea, hun er i itemshoppen lige nu. Loea, jeg ved ikke, om jeg udtaler det. Hende her. Og der har været en, der hed... Squatting Dog, tror jeg. En eller anden... Jeg ved ikke, hvad han laver faktisk. Og så er der Nick A30, Benji... Er der andre? Iso. Det er faktisk ham, jeg fik idéen fra. Ham ser jeg meget. I hvert fald med hans cosmetic video. Chancen for, at jeg får et loggerbånd nogensinde, det er lige med 0. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Men derfor tænker jeg stadig, at det kunne være sjovt at snakke lidt om. Altså, hvis jeg nu skulle have mit eget, hvad det så skulle være. Så jeg har udvalgt lidt forskelligt, og så må vi lige vise, hvad det er, jeg har af planer med det hele her. Jeg kommer til at fortælle lidt om, ja, hvad jeg ligesom kunne tænke mig, hvis det var mig. Og så må jeg også skrive noget i kommentarerne, hvad jeres ville være, hvis I kunne lave en. Det, I skal have i mente, det er, nu kommer det ikke til at ske, så jeg kunne godt lave nogle specifikke regler på den måde. Men det, der har været med de her bundles her, det er således, at det er kun ting fra itemshoppen. Så det vil sige, at der er nok nogen, der vil sige, hey, jeg vil gerne have Renegade Raider, for eksempel. Men det er et battle pass skin fra sæson 1, er det ikke? Så det vil aldrig nogensinde ske, fordi det kommer man ikke tilbage i shoppen. Så det er ligesom en regel, det skal være fra itemshoppen. Og så er der den anden regel, at backbling og skin skal passe sammen. Fordi de sælger ikke sådan en separat backbling. Det går de nogle gange. De er nogle gange i shoppen sådan nogle enkelte. Men så er det... Jeg ved ikke, om det, hvordan det fungerer med alt det her. Så det dropper vi. De skal simpelthen passe sammen. Hvis vi starter med skins. Jeg har lige udvalgt lidt favoritlet her for at forklare lidt. De skins, jeg bruger allermest. Det er nok... Dem der på skærmen her, tror jeg. Det er alle sammen p-skins. Er jeg tøset? Måske lidt. Det kan godt være. Det der så er med dem... Alle sammen her, det er, at den her, og den her, og den her, den bruger jeg rigtig meget. Jeg bruger dem bare ikke i videoer. Ikke så meget, fordi jeg kan godt lide, at mine skins, de jeg bruger i videoerne, de har en anden forbindelse med tingene. Så for eksempel, hvis det er Solid Gold Game Mode, vi spiller, så har jeg som regel guldskin på, og så kunne man så godt have det her på, for der er lidt guld. Men altså, umiddelbart giver det ikke så meget mening, de her tre. Det er mit første skin, jeg nogensinde købt, så derfor, jeg elsker det her skin. Altså, jeg bruger det virkelig meget, men igen, ikke i videoer, fordi det... Det giver ikke så meget mening til så mange game modes, tænker jeg, at vi laver. Så er det et exclusive skins på den måde, at det her skin, der jeg brugt rigtig mange gange, hvis jeg har spillet på controller. Jeg kan virkelig også godt lide det. Jeg synes, det er mega simpelt. Jeg kan godt lide den blå farve på hatten og sådan ting. Men det er et PlayStation skin. Så det vil heller ikke tælle, fordi det kan ikke komme i itemshoppen. Det samme med Wonder. Det er nok også en yndlingsskins, for jeg elsker farverne. Men det er ja, igen Battle Pass. Ikke Battle Pass. Det er et exclusive skins fra en eller anden telefon, tror jeg, er det ikke? Ja, jeg har købt den af en eller anden på nettet, en kode. Så det vil heller ikke kunne lade sig gøre. Så er der Sky, det er nok det skin, i hvert fald Battle Pass skin, jeg har brugt allermest, og som jeg virkelig, altså jeg vil godt lide den her style specielt. Men igen, det er Battle Pass skin, så det vil ikke ske. Så derfor så falder valget simpelthen på Miss, jeg kan udtale navnet, Rapscallion. Fængselsdamen, hvad man nu vil kalde hende. Det vil simpelthen være det. Så vi går til Backblinks, der er faktisk lige en, jeg kan på favorite. Det skal jeg jo gøre. Bap, der. Sådan der. Der er lidt forskellige her også. Hvis jeg selv kunne... jeg er jo stok med den her. Fordi det er den, der kommer med skinnet. Så derfor er det den, jeg er nødt til at bruge. Hvis jeg selv kunne vælge, however, fra andre skins i itemshoppen, så har det nok været den her eller den her. De passer ikke så godt til. Men det er bare nogle... Altså, den her, jo, den her, den har jeg set mange bruge sammen med Rapscallion i før i tiden. Og det gør jeg også meget en gang. Det er bare mit yndlingsbackling. Jeg kan virkelig godt lide det her. Det passer ikke så godt til. Men det er så, hvad det er. Så er det noget som det her. Det synes jeg også, det passer rigtig godt til. Men Midas Battle Pass skin kommer ikke til at ske. Det er det fra et bundle. Det ved jeg ikke, hvordan det fungerer. Det er fra det der Skeleton... Gold Squad, tror jeg det hed. Bundle, der var til Halloween. Men man kan se, altså bagmæssigt, det passer perfekt. Men jeg er stok med den her. Fordi det er den, der kommer med skinnet. I hvert fald ifølge de regler, der ligesom er lavet til de her locker bundles. Så hvis det var min egen regel, så kunne jeg lave det om. Men ja, nu tager vi udgangspunkt i det her. Det samme med pickaxes. Der er der også nogle ting. Altså den her for eksempel, den har jeg brugt rigtig meget. Og jeg ved, Jesper bruger den også meget. Men det er også fra Battle Pass, er det ikke? Nej, det er noget med, at man efter man er kommet level 100 i sæsonen. Hvad sæsonen var? 8. Så kunne man så tage nogle talents ekstra, og så få den her. Jeg kan godt lide den, fordi det der med, at det er guld, det er diamant. Hun har stjålet den, så det passer rigtig godt til. Og så den her, den passer også meget godt til. Men igen, Battle Pass. Så den her, det er nok den, der passer allerbedst til faktisk. Men det er så ikke på Battle Pass eller noget. Men det er fra nogle challenges, der var engang. Og de har været sådan et par gange, men det er ikke noget, der kom i itemshoppen. Det var i forbindelse med Getaways, tror jeg, hvor man kunne få den her.
Og den passer jo perfekt til en pensel, eller sådan en indbrudstyv, der ligesom skal åbne med en crowbar. Og så den her også. Det, ja, den, det er bare fordi, det er min yndlingspickaxe. Altså, det står mellem den her, og den her. Og igen, jeg ved ikke, hvad reglen er med de her. Det er sådan specielt. Det er jo fra DC-series. Men jeg tror ikke, det gør noget. Igen, det, fordi det er ikke hvad, jeg ved det ikke rigtigt. Så det er jo nok den, jeg vil gå med. Det der, den har bare brugt meget. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes, elsker smileyen. Men jeg tror, jeg vil gå med den her. Så indtil videre, der har vi Rapscallion, hendes backbling og denne her. Så er det så sådan, at der plejer at være noget rap, dans eventuelt, og en glider. Det er, sådan, det er ikke altid det hele er der, der er sådan der forskellige. Det der med glider, det er, jeg bruger som regel kun paraplyer. Den eneste glider, jeg rigtig har brugt, som ikke er en paraply, det er den her. Og den kan jeg også rigtig godt lide, og den passer også fint nok til. Men igen, det er sådan noget Marvel, så jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men hvis det var, at det skulle være en glider til, så skulle det altså være den her. Den giver så god mening sammen med det her, men det er bare en, jeg kan godt lide det der, når man... Det ikke fylder hele skærmen. Så det er egentlig bare derfor. Så kommer vi i danse. Der havde overvejet, hvad skulle jeg... Control, det tror vi. Det er lige meget. Mine to yndlingsdanse i Fortnite. Jeg elsker jer. Det er, at det er simpelthen den ene, det er den her. Groove Jam. Som er fra Battle Pass. Surprisingly. Sæson 4, en gammel dans, men den jeg elsker. Og så er der... Det er lidt sad, faktisk. Der behøver jeg at stoppe musikken i baggrunden, fordi der er ikke noget musik. Mindre man har det der license fra. Jeg købte Iconic Skin i sin tid for grund af dansen. Jeg elsker den dans. Jeg kan virkelig godt lide den. Jeg elsker musikken til den. Eller noget stil. Jeg kan den ikke mere, fordi langt jeg har hørt den. Den er blevet muted jo. Og det er altså en skandale. Uden lige. Det er så sad. Så af den grund... Der var simpelthen ikke noget dans med. Der er ikke nogen, der kunne være der alligevel. Så det kunne simpelthen ikke være med i det her bundle, jeg skulle lave. Og så er der ved raps. Der er det igen, at den her, det er nok det rap, jeg har brugt allermest. Passer det godt til? Nej, det gør det ikke. Den her, det er også en af mine yndlingsraps. Der er dog med det med den, og det samme med den her, for den bruger jeg også rigtig meget. Og de vil passe nogenlunde til, måske ikke så meget med det røde, men den her passer meget godt til med et guld med en tyv og sådan ting. Det er ikke et ting. Kommer fra challenges, der har været i en eller anden periode. Den her, det var i forbindelse med noget... Et eller andet med The Agency. Nej, hvad hedder det? Authority. Der var sådan nogle challenges, hvor man skulle... Et eller andet. Kunne man ikke? Jeg kan faktisk ikke huske, at man skulle. Og det samme med den her. Jeg ved, den er ikke fra Itemshop. Jeg har ikke købt den her, kan jeg huske. Men jeg ved ikke, hvor jeg har fået den fra. Det kan være, nogen af jer, der ved det. Jeg kan virkelig kan huske det. Så det er efterhøjelse på den her. Giver det en god mening... Sammen med et 20-skin. Nej. Men jeg elsker farver. Jeg har sådan en fin trøje på, det som PewDiePie. Den eneste grund, jeg købte det, er fordi jeg godt lide, når der er sådan... Der står med forskellige farver. Jeg elsker farver. Nu er det så ældet. Når jeg dobbelt ved, det er grønt, så det cutter ud. Går i min green screen. Det går y næsten også foran, det er gul. Nå, ja, det er lige meget. Så jeg tror simpelthen... Det var ikke meningen, jeg skulle... Nej, nu går det igen. Det var ikke meningen, jeg skulle danse. Det var fejl. Så hvis jeg sådan skulle have et lockerbundle, så ville det være Rapscallion med hendes backblink selvfølgelig. Denne pickaxe, The Harley Hitter, og så en glider her. Det er sådan en, den er lidt iffy, men rappet ville være der. Fordi jeg kan virkelig godt lide det rap. Og det er bare dig, jeg elsker det, der er lidt farvet. Og sådan som skin som det her, det er ikke særlig farverigt. Så hvorfor er det i mit yndlingsskins? Det ved jeg ikke, jeg har brugt det så meget, og jeg har altid været fan af det. Så kan man sådan lige supplere det lidt med lidt farve. Det kunne man så også gøre eventuelt. Det ville jeg ikke gøre. Men med pickaxe, der kunne man jo gøre noget som... Tag den der for eksempel. Den giver ikke mening heller. Men den er også meget farverig. Er der andre pickaxes, der er meget farverige? Så sådan noget som det der. Det er også fra et eller andet bundle. Er det ikke? Nej, det kunne man også godt købe, så det rart. Ej, det kunne man jo overveje. Men det er jo bare lige sådan mine ting. Jeg tænker, at vi skal lige nok se det hele samlet. Det tænker jeg, det er vi nødt til. Derfor går vi lige ind i noget creative. Ja, det gør vi. Der kommer nogle simpelthen flyvende. Rapscallion. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har i de kister her, fordi jeg bruger ikke det her. Det... Hvor fanden har jeg det? Det er jo egentlig rigtig godt. Nå, det er noget, jeg skulle teste lidt med Nufi engang, kan jeg huske. Men han skulle prøve at tage en... Hey. Eller med... Ja, jeg kan ikke huske det.
her er nok lidt forskelligt. Der er jo lidt andet. Nogle af dem er selvfølgelig ikke spillet mere. Det er sgu lige meget. Vi tager lige lidt her. Arrested Rabbit, det er... Jeg kan bare godt lide det. Passer det sådan vanvittigt godt til på den måde. Okay, jeg skal ikke zoome med den her. Måske ikke. Men det kan man sige det samme om det der bundle, der er lige nu. Der er sådan noget helt hvidt rap, som ikke passer til skinnet, altså. Sådan der med forskellige. I like it a lot. Lidt ærgerligt, det ikke sådan bevæger sig mere, når man skyder. Men, ja. Det er simpelthen mit lockerbundle, hvis det nogensinde skulle ske. Igen, det kommer ikke til at ske. Jeg tror ikke engang, der er nogen danske YouTuber. Er det sket for? Nej, det er det ikke. Det er den mindste, jeg har hørt om, det er ham der Squatting Dog. Og jeg ved ikke engang, hvad han laver. Jeg er ret til, hvor det er sådan noget cosmetic noget også. Så ja, det er mit lockerbundle. Hvad er jeres? Eller hvad ville jeres være? Skriv det ned i kommentarerne. Og husk, der er jo selvfølgelig de der regler. Man kan sige, at nogle af jer... Ja, det kan jeg også lige meget med de regler der. Hvad vil jeres combo være, kan man også sige sådan. Men hvis jeg vil følge reglerne, så er reglerne, at det skal have været i itemshoppen. Og jeg tror ikke, at det må være del af et bundle i forvejen. Som man siger sådan, som den her pickaxe her. Den er jo i sådan et bundle, men man kan også købe den separat. Man kan købe sådan alle Harley Quinn-tingene sammen. Men man kan også købe dem hver for sig. Så derfor tænker jeg, at den går. Jeg ved ikke sikkert, men den er lige... Ja. Jeg tror, det går. Det vil være mit. Hvad er jeres? Skriv ned i kommentarerne. Lidt kort video, og lidt anderledes video, men jeg tænkte, det var måske meget interessant. Så ja, hvis du kunne lide den, og lyst til at se mere sådan noget som den her stil, hvor jeg går lidt mere i detaljer med cosmetics og skins og sådan nogle ting. Jeg har lavet et par videoer før, hvor jeg viser mit inventory, ikke inventory, det hedder det ikke, Counter-Strike, logger. Så jeg har fået en del skins inden, eller siden da, det kan godt være, at jeg skal lave en ny snart. Det må jeg lige se til. Ja, hvis du kunne lide videoen, smid meget gerne en like, abonner på kanalen, det er så kæmpe stor pris på, og så må du bare have en rigtig god dag. Bye.